alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Lige nu der står jeg og venter på bussen sammen med Niels. Vi skal til min mormors fødselsdag. Min familie de er ikke hjemme, så vi skal derind selv. Så vi venter lige på bussen, da der eftersom, at der ikke er nogen hjemme. Ikke er nogen, der kører os. Det er der snart, ikke Niels? Snart kan vi køre. Niels skal snart have kørekort, det bliver mega nice. Udover det, så skal jeg have fundet en kjole, forhåbentligvis, til det jeg skal i morgen. Netop at være konferencier i Aarhus til noget arrangement, som jeg har lavet en blog om, hvor der var nogen på besøg og fortælle mig, hvad jeg skulle. Så skal jeg finde sådan en galakjole, og det er lige sådan lidt tricky, hvor fanden man finder det. Hvad tænker du? Hvor kan man finde sådan en, udover en brudekjole, hvor de koster 5.000? Genbrug. Ja, men ikke genbrug. Altså, der er jo ikke sådan noget... Det er lidt noget pis, fordi jeg ved ikke lige, hvor jeg skal finde en henne, men... Jamen, der har de ikke sådan... De er ikke gala, altså så er de sådan noget plain. Det er lidt nederen, jeg ved ikke hvor jeg skal, det finder jeg nok ud af. Ja, det gør jeg nok. Vi er inde ved mormor til fødselsdag. Hvad så Julius, skal du sige hej? Hej Julius! Vi er kommet, hun vidste ikke vi kom, så hun er lige ved at pakke gaver op, og nu har mor lige ringet til hende. Er det ikke rigtigt Julius? Hvad så med dig? Ja, det er Julius. Det er faktisk min hund, kan jeg huske mormor sagde, da hun fik ham, fordi jeg altid gerne ville have en hund. Er han ikke cute? Nej, er det cute. Er du lidt cute? Ja. Jeg har ikke tid til at snakke med hende, mormor. Nej, nej, mormor, vi skal pakke... Mormor, du skal pakke den op herinde. Hun er helt gal. Hvad så, mormor? Hvad det hedder? Alle de elsker yoga challenge, mormor. Ja. Videoen. Gør de det? Ja, ja. Jeg har set den. Er den ikke god? Jo, den er god. Hvad siger de så til hende? De synes, du er pisse sej. Ja, de synes, jeg er super frisk, ikke også? Ja, ja. Det er jeg også. Ja, det er du. Ja, ved du hvad? Det er jo også lige det, jeg mangler. Prøv lige at se, Julius. Ja, nu har vi set et par år. Det smører vi os i hver dag. Er det rigtigt? Yes. Er det godt? Ja, det der kokosnøt. Ja, og her, det er så godt for min gamle krop. Nej, det er klart. Vi bliver så tørre i hovedet, når vi bliver gamle, Niels. Ja. Update efter det tid. Jeg er kommet hjem. Jeg er sammen med Jose. Jeg har været købt noget tøj til i morgen, som jeg nok lige skal vise jer. Enten i dag eller i morgen. Jeg har fået nogle bukser af min mormor, som jeg tror, jeg skal have på. Jeg har fundet opladeren til mit kamera, hvilket er fedt. Det er så heller ikke det, jeg filmer med lige nu. Så i dags vlog er på telefonen, og det var noget af den i går også, fordi at kameraet gik ud. Jeg håber snart på mit vloggingkamera igen, som ligger i København. Det er røv fucking nederen, at det ligger derovre, fordi jeg gad virkelig godt have det med at filme i morgen. Men sådan kan det gå. Desværre. Det kunne være fedt, hvis det lige kom i posten i morgen. Jeg skal lige have skrevet til min manager, om han har fået det sendt. Det mindede mig lige om det. Tror mig, Jus, vi lige skal have ryddet lidt op, og så skal vi lave noget te, og så skal vi ellers bare hygge og slappe af. Det gør vi faktisk sjældent, synes jeg. Jeg har verdens bedste seng at slappe af, er det rigtigt? Jo, ja. Fordi man kan sidde sådan her op. Det er så hyggeligt. Det er så fucking dejligt. Den er så blød. Ja, den er nemlig blød. Også det er bedst, efter jeg, det er godt, at jeg har fået det her. Fordi før der sad man bare helvede til. Men så stødte man ud derinde, det var mega irriterende, fordi sengen også blev højere. Vi er jo til mormors fødselsdag. Min mormor, hun er verdens sejeste kvinde, så det var røvhamrende hyggeligt. Hvorfor står der en tequila i mit vindue? Det var også deres surfisk. Jeg drikker da absolut ikke tequila. Det er i hvert fald ikke mit. Det når jeg mig lidt ud. Ej, hvor underligt. What? Der er rodet på mit værelsehår. Jeg har briller på første gang mega længe, men det er simpelthen fordi, jeg har været så svimmel. Så svimmel de sidste par dage. Og så tænker jeg måske, at det er noget med brillerne at gøre. Jeg synes bare, jeg får lidt ondt i hovedet af dem på, men nu har jeg så heller kraften på længe, fordi jeg altid glemmer det, hvilket er røvnederen. Altså, hvor er det nederen? Hvor er jeg ringe? Altså, hvor er jeg dårlig? Skal jeg prøve noget af det tøj? Jeg har også købt sådan en lækker striktrøje, sådan noget. Jeg skal lige vise jer det. Jeg har købt i Samsø, den her lækre strik. Lækre striktrøje. Skal vi lige gøre, så vi kan se den. Den er fandme lækker. Den er fra Envy. Mega lækker. Sidder rigtig hyggeligt. Nemlig det er sådan en, man kan dress op, og man kan dress ned, og man kan hygge med den på. Så jeg synes lige, at jeg manglede sådan en. Der købte jeg ikke mere end, så købte jeg noget i Monkey, som er sådan et par chill trompetbukser. Jeg har ikke prøvet noget af det, fordi det er en lille sjov fact om mig. Jeg fucking prøver aldrig ting. De er bare sorte. Det er sådan noget. Jeg tænkte, det der det var et fedt sæt, så går de sådan ud hernede i benene. De er ellers bare bomuld, så de er bare behagelige. Ind i Gina's Record, der købte jeg noget, jeg også har ville prøve rigtig længe. Det er en sådan en off-shoulder-trøje her.
I cremefarvet. Ja, I kan se, jeg har gået lidt ud af det sorte, men det er stadigvæk skide basic. Fordi jeg tænkte, at det kunne være, nu jeg har fået brunt hår, så kunne det være, at det skulle prøves. Så det skal jeg lige prøve. Køb jeg mere, Jose? Nej, når jeg så har det der mormor her. Som jeg eventuelt tror, jeg skal få i morgen. Ej, prøv lige se, hvad jeg fik af en også. Det er en plisseret nederdel. Som jeg ved, jeg er totalt into. Den her, den er sådan 36 år gammel eller sådan noget. Hun har den på min mors... Ej, ikke 36, det er jo en overdrivelse. Hun har den på min mors konfirmation. Prøv at se, den er røvfed. Den er mega fed. Og... Farven holder egentlig godt. Hvad? Farven holder egentlig mega godt. Ja, sygt. Og så de her bukser her, jeg ved ikke, om I kan fornemme dem. Nu skal jeg lige prøve at lægge dem, så I måske kan fornemme dem. Det er sådan nogle fluff, især når jeg et billede af dem. Så de har flere lag. Og så har de sådan, hvordan kan man beskrive den her farve? Den er sådan et lilla, eller hvad? Er den ikke sådan, den er sådan hvid, det ligner en hvid en, der sådan er blevet vasket med noget lilla. Er det ikke rigtigt? Det gør den. Så dem tror jeg måske, jeg skal have på i morgen med en trøje. Så jeg skal lige prøve det. Yes, rocking them trousers. Og på lige over den her shirt. Oh my god. Jeg seriøst har strugglet med fucking at finde tøj til i morgen, like i halvanden time, tror jeg. Er det ikke rigtigt, Jose? Jo, det tror jeg. Fordi de bukser, jeg skulle have på min mormors, kom ikke op. De bukser, jeg skulle have på min mormors, ikke også? Dem kunne jeg så ikke passe alligevel. Så jeg blev nødt til at lave det hele om. Pis og lort. Hey, lige nu der ligger jeg bare og kigger op på noget på nettet. Mig og Josef, vi skal snart sove, så jeg tænker, jeg vil afslutte den her vlog. Tusind tak, fordi I har set med. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og så er der gerne tilbage at sige, at vi selvfølgelig ses igen i morgen. Hey, hey.